Så må du sige det, Ja, det Morten. var godt. Det er det, vi... Pis på ham! Du får en fandme til. Fra Island. Ja. Dem kender du ikke, nej. Nej, det kan du heller ikke. Nej. Yes. Jeg er helt til Rossen med sport. Giv mig hånden. Jeg er stor for det. Nej, det gider jeg ikke på, Per. Lort. Det er det falske sted. Du æder på det og brændende varmt. Jeg kunne tyde på, at det var en gang tomatsuppe. Det er ikke ham. Han hedder Paul Rapper og Rappussen. Altså, S betyder stærk. R betyder svineri.